Jeg forstår det ikke. Du er fuldt tænkt, Java, du har flash. Jeg har allerede sagt til dig, om flash på fucking Jinheimerdinger. Du skal bare flash alt på, så det GG, at de står i en firemandsstack lige fucking derop af fucking vægge. Det tager dig 30 år. Jeg skal rum top, så vi kan klappe den der Warwick. Skal gå Durance. Oh, second wind. Eller shield the second wind, hedder det. Det var meningen, at jeg skulle flash over den der. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Ja, jeg skulle bare have dræbt ham på sidste wave. Det er ikke særlig godt solo kill. Skulle have dræbt ham før. Hey bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet! Oh my god. Det er fucking ligegyldigt, hvad for en lane jeg spiller. Altså sådan, så er top lane fucking i mit røvhul. Altså sådan, hver eneste game. Hver eneste fucking game. Hver eneste fucking game. Så er der fire i mit lane. Det er ligegyldigt, hvad for en lane jeg fucking spiller. Ej. Nice. Midt er sådan en fucking piss easy roll. Altså sådan, hvor fucking easy, fucking disturbingly easy er midt. Fuck mig, jeg misklikker min ignite, det skulle have været på MMO. Hvorfor fuck går jeg egentlig tilbage der? Hvorfor løber jeg ikke bare ud? Alle er bare... altså, det er jo fuld kaos, det her jo. Det er jo fuld fiesta, det her. Det er helt tydeligt for mig nu, efter det her game nu, at sådan, jeg skal spille midt. For sure, jeg skal spille midt. Tror du ikke, du skal finde en duo, Mr. Streamer? Nej, det er fint. Eller det ved jeg ikke, det er måske ikke en dårlig idé, men... jeg har selv fucket det her op, så vil jeg gerne selv fikse det. Oh my god, hvis han er alt igen, så lover jeg dig, at jeg deleter det her game fra min PC. Det havde han ikke. Oh shit. GG.
Jesus. What the dog doing? Shut down. Come on over here. Come on over here. No, you flipped me off. Come on, coward. No, no, no. Come on. You're not an intellectual. You're a fake and a fraud. FF Jarve can't play. Jeg er fucking... Jeg er nødt til at flame Jarven der, men fuck, hvor er det disgusting, det jeg laver der. Og det er det, jeg officielt kalder Elo det her. Skal du spille med Tobias igen? Når vi leveler fresh accountsene, så tror jeg, at det bliver med Tobias, vi kører fresh. Ja. Er de på Baron? Hvis jeg taber det her game. Go. Go, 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 gamle. Kan vi huske, go? Det der tank job er godt nok worthless. Jeg bliver psykisk syg. Synes jeg, at games er alt for tætte? Jamen, jeg er i pisslow. Jeg er i komplet pisslow. Jarvan Rumble er jo broken sammen. Det er jo en klassisk combo. Fra tidernes morgen. Jeg er kun fedt, fordi jeg har fået shutdowns, men det er faktisk en fornøjelse at sidde og spille med, fordi hold kæft, hvor er det nem roll. Rumble top i solo queue. I ain't going back. Midt til chal. Hvordan kan mit team være så langsomt til at rotate? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er også bare sådan 5 sekunder over flash. Jeg har ikke engang kigget på vores bot lane. Føj, hvor er det disgusting at se på det der. Det er faktisk skræmmende, hvor disgusting det der. Flash, 2 flashes. Ja, ikke så meget at gøre ved det. Det er unlucky, det er unlucky. Problemet er lige nu, at jeg har brug for et stopwatch, eller Sonjas ASAP. Det kunne også være juicy det her. Ja! Baron! Ej, MF, du skal DPS. Shit, jeg har brug for... Ja, jeg bliver så base. Fuck, jeg er så tæt på. 28G. Ult. Ult. Flash på fucking Jin Heimerdinger.
Du skal bare flash alt på, så det gay gay, at de står i en 4-mand-stack lige fucking derop af fucking mega det. Det tager dig 30 år. Vind nu bare det her fucking game. Jeg er sgu også holdt ud. Alle er bare FK. Alle er bare fuldkommen pisslow randoms. Hvordan er den Baron ikke bare win? Altså sådan, hvad fucking low elo er jeg kommet? Hvor fucking low elo er jeg kommet? You gone this time, I'll have my revenge. Jeg er officielt i fucking KO. Jeg er officielt i fucking KO i det her fucking spil. Gutter? Ja? Hvorfor skal I drille mig? Hvad mener hvorfor du? Hvorfor driller I mig i chatten? Ej, fix lige. Ej, ikke det der, Nuff Jones. Hvorfor skal du have ind og snakke med os lige pludselig? Jamen, fordi jeg sidder og ser min Ash er god til gamet. Ej, så du hende. Hun spacede med Picture Perfect helt i spejden. Jamen, jeg hopper igen. I må hygge jer. Ja, hallo, vent. Ja. Er du der til Worlds i morgen? Men det kommer an på, hvad tid den her dag, den slutter jo. Hvorfor først i morgen, Lukas? Ja, hvorfor først i morgen faktisk, det er rigtigt. Men i dag, Jones, er du der senere i dag til Worlds? Hallo, svinehovedet, kan du lige svare eller hvad? Ja, jeg sidder lige i det vigtigste game i mit liv et øjeblik her. Flash nu på Lux, hvad er det, du venter på? Flash på Lux, Forces Flash, Jarvan har gratis EQ. Ja. Fordi Jarvan han har været rigtig, rigtig god i det her game. Men problemet er, at hvis hun flasher ud og så videre, så trykker hun bare E alt på mig, så når jeg kommer ud, så er jeg one shot. Sådan. Nej. Jo. Først med fuld build. Nej, fordi du protobuilder hendes Q. Dodge instant. Og så er det GG. Så du, jeg skulle jeg ikke flash på en combo en, og så Sonjas? Nej, du skal flashe. Hun flasher med det samme. Hvis du flash E, jeg slår hende. E flasher hun... det. Ja, men det kan du ikke finde ud af, fordi den misser du. Så du skal flashe, vent 2 sekunder, kast din E for rammen. Ej, ja. Ja, det var high elo advice. Formodet det her game. It's a bad time and it. What the fuck's name are you doing? What?